det er ellers fine kombinationer, og så kan det godt blive farligt. Dietzen, han er forholdsvis alene, kan han komme ind til skud? Dietzen, stadig Dietzen, afslutning, et døl til Hobro! De har virket så tamme, men så var det en enmandspræstation, der skulle til. Og jeg stod lidt tidligere op, så han skulle udenom Mads Freundlich på den måde, så muligheder. Lucius Dondetson, en god mulighed, dribler, appeller fra straffet, og en hammer af et mål! Lucius Dondetson får det altså til at eksplodere med bu. Eller ikke, så i stedet modsat, Dietzen skal holde tempoet. Ja, det glemmer noget lavet af Dietzen, han kommer alene igennem. Han holder sig på benene, og han er fuldstændig alene med Dakir. Der er Dietzen, Dietzen! Sikke en solo! Jeg ved godt, at Vejle er en mand i overtal. Okay, men de kan også bare smide bolden væk. Så er det måske en meget god idé. Han bliver sendt alene igennem, Brenner, så han skal spille den til højre. Det gør han også, og der er 2-0! Ja, så er det da en meget god idé at spille på den måde, som Hobro gør. Når man på den måde bare kan vinde på. Kommer de fremad for første gang. Passer godt på Hobro. Allerede en god mulighed. Og der kan stå 1-0 meget hurtigt. Det gør der også. En fantomstart. Don Dietzen. Uha. Fejler fuldstændig. Don Dietzen kan nemt gøre det til 2. Sikke en foræring. Søgaard forsøger at tage med ind i banen. Brian Arch forsøger 1-2 aflevering. Den ender for Don Dietzen, der går i mål. Det er et drop af Morten Bank. Og det er en scoring til haitianske Don Dietzen, der gør det til 2-1 for Hobro. Dietzens forsøger udfordringen for bolden med. Det er godt lavet af haitianeren. Step over venstre og højre forsøger at spille den ind. Flats. Victor Bak kommer til. Og 3-0 til Hobro. Men det er altså den afværende aflevering tilbage her. Mister de den meget svært sted. Dietzen i kontra. Han har farten. Skal han gøre det til 2-0? Dietzen. Godt vendt. Frederik Mortensen. Og 2-0 til Hobro.